Tandlægerne i Søborg er et stort team med en masse tandlæger og tandplejere og klinikassistenter, som alle sammen er med til at skabe en tryg ramme for vores patienter, både nye og gamle patienter. Når en patient kommer ind og synes, det er lidt svært at være her første gang, som mange desværre synes, så er det meget rart, at vi forsøger i hvert fald at tage en snak den første gang, hvor vi kun undersøger og tager røntgenbilleder. Hvis det kan virke lidt mindre skræmmende, så er det et stille og roligt besøg, vi tager første gang. Og skal der laves noget, så lægger vi en plan sammen og laver et forløb, som patienten kan være med i. Når jeg sidder i stolen, så føler jeg faktisk, at der sådan bliver beskrevet grundigt. Jeg synes, at tandlægerne i Søborg de er meget nærværende. Jeg synes, de er meget lyttende. Jeg kommer jævnligt, så det har jeg det afslappet med. Jeg hedder Josefine og ejer Tandlægerne i Søborg. Her hos os tager vi alle tandlægebehandlinger, og vi lægger allermest vægt på tryghed, ærlighed og at vi har en rolig og behagelig stemning på klinikken.